Mathias! Hørte du også det? Hvad så er din bøsse? Har du tænkt at komme tilbage i samtalen? It's hard to believe that I couldn't see you were always there beside me when I was lost. What would I do? Shut the fuck up, Joachim. Eller tror jeg, nej. Det var tak. Tak, det var slet. Okay, jeg fandt to af de der dier der, altså de der, jeg kan ikke huske, det hedder hjorter. Jeg er fandme også sulten, når jeg tænker over det. Altså, jeg vil godt have sidste stykke mad, jeg er virkelig sulten. Jamen, tak for lort da. No problem. Lizzie. Ja, jeg fik Lizzie. This amazing gameplay here is good enough. Let's go. Holy shit. Fuck, der er flagermus, mand. Fuck, det gjorde en i ørerne, så. Okay, lad os gå dernede endnu. Men det skal være. Mathias, jeg tror, vi er nødt til at gå derned. Nu lige vent. Man. Nej. Mathias. We can't do this. Nej, vi skal løbe, og det er nu. Mathias, jeg kan ikke sprint. Mathias! Ah!